2 YouTubere er simpelthen forsvundet. Og det er virkelig sørgeligt. Derfor skal vi simpelthen ud og lede efter dem. Men først, så skal du lige se den nye fodboldserie 2025. Ja, kom så, skyd et mål. Det er nemlig en ny serie, som kommer ud den 20. september. Den nemlig kommer ud. Den nemlig kommer ud onsdag den 1. oktober. Og nu til videoen. Vi skal nemlig i dag finde ud af og se om hvor de 2 YouTubere går blevet af. Det er nemlig sørgeligt. Og de 2 YouTubere er nemlig en med os, som mange af jer derude ser lidt. Og det er også en giraf. Og nu kan jeg allerede afslutte. Det er Gumle Boysen og William Boysen. Fordi at de næste 2 uger, der kommer vi til at lave 2 serieafsnit, hvor vi simpelthen prøver at finde, hvor de er henne. Så ja, det skal I da bare glæde jer til. Men velkommen til afsnit 1 sæson af De Forsvundne YouTubere. Så er vi på vej, vi står lige nu, fordi vi skal til at finde en YouTuber, en William Boysen og Gumle, de er simpelthen forsvundet. Så vi er simpelthen forsvundet dem. Og vi er simpelthen fået, jeg ved ikke hvor de er henne, men det er da mistænksomligt. Noget har sagt, at der er mange af jer derude, I har billeder og beviser. Vi har simpelthen fået beviser fra, at de skulle have myrdet, eller de skulle have været død, eller skulle de have været faldet om et eller andet sted. Så har man bare ikke hørt noget fra YouTuberne. Men de uploader stadig på YouTube. Eller i dag klokken 16:05, der skete det nemlig til sidst, at de simpelthen var blevet fundet. At de var blevet væk, og ingen havde hørt en video. Ingen har hørt en lyd fra, hvor de er. Vi fandt ud af det for en af jer, der sendte en anmeldelse. Så ja, det er ret trist. Men lad os, så er vi på vej løb. Gumle der! Gumle, hvor er du? Gumle, hvor er du? Nej. Gumle, hvor er du? Hvor er du? Nej. Hvor er du? Nej, vi fandt dem. Nå. Ja, vi er i hvert fald tilbage igen. Jeg er også men jeg er også glad for at være tilbage igen. Det er mega fedt. Vi er også tilbage igen. Jo, vi er hyggeligt tilbage.